Og god dag og rigtig hjertelig glædelig velkommen her endnu en gang til Dronningrækken, den her serie på YouTube, hvor vi gennemgår den danske dronningrække. Det er en lidt speciel dag i dag, fordi at det er ret lang tid siden, jeg uploadede noget som helst, i hvert fald på Dronningrækken, og det er en bestemt årsag til. Jeg har nemlig haft travlt, jeg har haft 3.G studenter eksamener, og jeg kan nu med stolthed i stemmen sige, at Tobias Bang nu er blevet student. Det her fantastiske billede, hvor jeg ser ok usørenjæret ud med meget lang skæg efter lang tids historieforberedelse. Kan jeg nu sige, at jeg har et 12-tal af hun for historie på min sidste eksamen. Og ja, jeg er som sagt student, og nu starter dronningrækken med at have kontinuerlig afsnit igen. Hurra, hvor er det dog dejligt. Og hvor er det skønt og fantastisk, og det er derfor vi har, jeg ved ikke om det er en muldvarp, der danser. Der er måske nogen, der har set den her figur før, og det har jeg også, men jeg har ingen idé om, hvad fanden i helvede den hedder. Nå, det er heller ikke vigtigt. For i dag, der har vi et fantastisk spændende emne, og vi skal snakke om en dame, der hedder Margrethe Fredekulla. Og Margrethe Fredekulla, hun er sådan set meget, meget, meget spændende. Fordi Margrethe Fredekulla, hun er faktisk i nogle tidligere historikers kredse, der snakker man om, at man måske i virkeligheden burde have haft flere Margrethe'er i dronningrækken. Det er jo sådan, at vores nuværende Margrethe den anden faktisk er noget røvl, fordi at Margrethe den første var aldrig nogensinde regent. Eller hun var regent, hun var bare aldrig nogensinde dronning af titel. Hun var jo fuldmægtig frue og husbond. Men vores nuværende dronning burde i virkeligheden hedde enten Margrethe den første, fordi hun er den første dronning, som er vores regent. Men hun kunne også hedde Margrethe den tredje, og der er endda nogen, der siger, hun kunne hedde Margrethe den fjerde. Og dem, der siger, hun kunne hedde Margrethe den fjerde, det er på grund af hende her Margrethe Fredekulla. Fredekulla, eller hende her Margrethe Fredekulla, hun er virkelig, virkelig spændende. Margrethe Fredekulla, hun kommer jo et meget, meget, meget fint ophav, og hun er jo faktisk en svensk kongedatter. Og hun er datter af Inge Stinklisson den ældre. Og ældre, det blev sådan lidt svenskificeret, det var egentlig ikke meningen. Nå. Den ældre, og han har sådan set et ret spændende ophav, fordi han er jo, ja, som sagt, svensk konge, og hans aner kan så tæt gå tilbage, meget længere end det selvfølgelig, men også tilbage til Olav Skjoldkonung, som vi har snakket om i et tidligere afsnit. Det var under afsnittet om Sigrid Strået. Og slaget ved Svold, han deltog i slaget ved Svold, ikke 1012, men cirka over 1000. Ja, Margrethe Fredekulla, hun er sådan set meget spændende, fordi hun starter jo sådan set med at være, hun starter sådan set med at blive gift til den norske konge. Og det er sådan set ret spændende, fordi han hed Magnus Barfod. Ja, de norske konge har nogle meget, meget sjove navne. Han hed i hvert fald Magnus Barfod. Og det skulle han hedde, fordi han flygtede barfodet fra et slag mod svenskerne, mener jeg, det var. Ja, der er jo sådan set krig mellem Norge og Sverige, og den her krig, den ender jo sådan set med, at i fredsforhandlingen, der står der, at Margrethe her, som ikke hedder Margrethe Fredekulla endnu, men hun skal bortgiftes til Magnus Barfod, som var norsk konge. Og ja, på grund af denne begivenhed, der fik Margrethe i de her islandske sager, det er nok snurle sådan, der får hun så tilnavnet Fredekulla. Og Fredekulla, det er jo selvfølgelig svensk, eller norsk for fredskvinde, altså Fredekulla kvinde. Ja. De skulle faktisk have et ret spændende ægteskab, ret lykkeligt ægteskab på en eller anden måde. Og det er sådan set et meget diplomatisk ægteskab, det her kan man jo så forstå, fordi at det kommer så bliver et ægteskab på baggrund af en fredsforhandling. Men Magnus Barfod, han bliver dog dræbt. Jeg ved ikke, om han bliver dræbt af fodsvamp. Det var en lille joke. Men han bliver dræbt i 1103, og herefter der blev hun sådan set bortgift, eller hun gifter sig i hvert fald til den norske konge. Hvad hedder det, Niels? Og Niels, han er sådan så meget spændende, fordi han er faktisk, det er faktisk første gang, vi har en dronning, i hvert fald de her Astridsens sønner, undskyld, der, ja, der sådan set ikke har fået en dronning, når han er blevet regent. Så det er lige, han er faktisk lige blevet valgt til regent, efter hans bror Erik Ejegod, som jo så døde på Kypern, som vi snakkede om i det tidlige afsnit. Og Margrethe Fredekulla, hun er sådan set meget spændende, fordi, da Magnus Barfod bliver dræbt, der sker der jo det, at ja, som sagt, der laver de den her ægteskab, og der, dermed kommer der en alliance mellem den svenske konge og den danske konge, altså den danske kongeslægt og den svenske kongeslægt. Det er sådan, at i den svenske kongeslægt, der uddør den mandlige linje omkring år 1112. Og det betyder, at Margrethe, hun bliver sådan set aftaget til dele af det svenske kongerige, fordi hun er svensk kongedatter. Fordi at den kvindelige linje stadigvæk består, men den kvindelige linje kan jo sådan arve, i hvert fald på det her tidspunkt, den svenske kongetitel, altså regentstitel. Og det betyder faktisk, at hun bliver aftaget til del af det svenske rige, og det er jo så
de her dele, at der hedder, eller ikke de her dele, det er det her, den her del, at der er Vesterhjøtterland. Det er den her del, hvor blandt andet Göteborg ligger i dag, selvom Göteborg er en meget, meget moderne by, og jeg er ved at tage min telefon. Ja, men som sagt, Margrethe Fredegula, hun er sådan set meget, meget interessant. Undskyld, det var fordi, at vi har Oluf Skjøtkonung, som vi har hans mønt her. Det er et spændende mønt. Vi har snakket om mønter før. Det var her, jeg ville. Ja, det var det. Og ja, Margrethe, hun blev som sagt gift med Niels. Hvor kom jeg til? Ja. Og de, ja, jeg kom til det der med, at hun fik eget de her titler i Sverige. Det må jeg altså undskylde. Nå, ja, jeg er meget rundt på gulvet efter forholdsvis lange tider, altså eksamensstress og hvad der nu engang følger efter. Men det her ægteskab, som der kommer mellem Margrethe og Niels, det skulle sådan set være meget harmonisk, fordi i rigtig mange kilder, blandt andet Saxo og så videre, der står der, at Niels han skulle være en meget, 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 meget venlig mand. Og det ligger der sådan set også i det, fordi at han er faktisk en konge, der regerer Danmark i meget, meget lang tid. Jeg tror faktisk, det er nogen af 22 år, hvilket er jo fuldstændig vanvittigt lang tid på det her tidspunkt. For eksempel de her konge, vi har haft før, de har måske regeret landet i ja, 4, 5, 6 år af de her Knud Estridsens søn. Og dermed er han faktisk også den eneste Knud Estridsen, Knud Svend Estridsens søn, at der er ret sådan kontinuerligt konge, samtidig med, at han er sådan så ret... Ja, der er ret stor stabilitet i landet. Og der ligger også det, der hun hedder Margrethe Fredegula. Fordi grunden til, at hun sådan set er vigtig, det er, at hun skulle have været ualmindeligt klog. Rigtig mange kilder fortæller, at hun er fuldstændig vanvittigt klog, hvordan der er nogle kilder på den Saxo, at der skriver, at hun måske i hvert fald nogen periode havde været, havde simpelthen været regent, altså havde styret landet på Nielses vegne. Det er der så dog mange, mange, mange ting, der måske siger, at det er nok ikke virkeligheden til korrekt. Men Margrethe, hun er faktisk godt den første til at blive omtalt på et dansk kongeligt brev, eller dansk kongeligt, hvad hedder sådan en forordning, eller hvad det hedder. Og det betyder jo, det viser jo bare den status, hun har. Samtidig med, at Margrethe Fredegulas stilling bliver sådan set meget, meget, meget markant, i og med, at hun kommer på nogen, skal jeg så lige siges, nogen mønter i, hvad hedder det, ikke regeringstid. Jeg fik ikke, undskyld. Nielses regeringstid. Nu siger jeg Niels fra nu af. Nielses regeringstid. Og det kan man se på den her mønt, og det er jo det, jeg synes, det er så vanvittigt spændende med mønter. Det er det både levn og beretninger, og specielt på den her, er det en beretning, der siger alt. Fordi at selv det er ret svært at stå, så står der her Margrethe. Altså Margrethe, eller står faktisk Margrethe. Margrethe og Niels. Og det er sådan set meget vigtigt, fordi det betyder, at hun har en bestemt stilling, der gør, at hun har fået sit navn sat på de her mønter, hvilket jo sådan set gør, at hun er den første danske kvinde slash dronning, der kommer på en dansk mønt. Og det er fuldstændig enormt. Det er lige før det er lige så spændende, som dengang Svend Estridsen, han havde de her mønter med rune på. Oh my god. Ja. Men i hvert fald, hun bliver jo dansk dronning. Hun får en meget, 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 meget vigtig, betydelig politisk rolle. Og hun er sådan set også den eneste kvinde indtil videre, var lige ved at sige, ikke indtil videre, men indtil det her tidspunkt, der ligesom har haft den her meget, meget, meget vigtige position i forhold til at gifte hendes børn væk. Hun får to børn. Hun får børn Inge Nielsen, og Inge, det er faktisk et drengenavn på det her tidspunkt. Vi har også den norske konge, der hedder Inge Krokryg, som Magnus, hvorfor siger Magnus, som Erik. Emune, han havde nogle, hvad kan man sige, problematikker med. Og samtidig med, men han havde i hvert fald Inge Nielsen, og så har vi Magnus Nielsen, og Magnus Nielsen, han er sådan set meget spændende, fordi Inge dør som helt ung, men Magnus, han bliver sådan set meget, meget ældre. Han bliver meget, meget ældre, sjovt nok, men han bliver i hvert fald, ja, han når i hvert fald at blive ung, og han når sådan set at blive voksen. Og gennem Margrethes afrettelse til Sverige, så bliver han sådan set aftager til den svenske trone, og han bliver konge over Vesterhjøtland. Og Magnussen, han bliver sådan set også altså efter al sandsynlighed kørt i stilling som Nielses tronfølger i Danmark. Men den her titel opnår han sådan set aldrig. Og det er sådan set meget spændende, fordi Magnus, han er en dum skid. Og Magnus, det kommer vi til at snakke om lidt senere, det er jo sådan set ham, der er skyld i nogle politiske landeving, der blandt andet gør han selv, og hans far bliver dræbt. Og det er sådan set meget, meget vigtigt det her, fordi at hun bliver sådan set mor til en person, der fucker landet fuldstændig op, helt ind til Valdemar den Store. Men altså tilbage til det her med
at hun er så vigtig, hun er så stor, hun er så klog, som hun er. Hun hedder Margrethe Fredkøller, og hun sørger for, at der bliver holdt fred i riget. Og det kan man også se, som sagt, gennem det her giftermål. For hun gifter blandt andet sin niece til blandt andet Knud Lavard og til en anden, som hedder Henrik Skadeslov. Skadelov, det er nogle mærkelige navn. Men i hvert fald ham, der Knud Lavard, som jo er Erik Ejegods søn, og det betyder, når han er Erik Ejegods søn, har han jo arveret til Danmark. Og det er ret vigtigt, fordi at Magnus, som vi snakkede om før, altså Magnus Nielsen, Magnus Nielsen, han er jo nok kørt i stedet til at blive aftager, men han føler sig meget, meget, meget truet. Og det er jo sådan set meget, meget, meget spændende, for hvis man lige kigger på, hvordan landet ligger på det her tidspunkt. Det her, det er et kort fra godt nok 1370, det er over 200 år efter at den her periode ting, men det ser sådan stadigvæk relativt tæt på ud. Fordi at vi har Danmark, håber man kan se den gule kysser, man har Danmark her, man har Danmark her, man har Norge her, man har Sverige her. Og det er på det her tidspunkt, at Magnus Eriksson, ikke Magnus Eriksson, det er en anden, Magnus den Stærke kalder han for nu, for han hedder faktisk Magnus den Stærke i sin samtid. Det er, Magnus den Stærke er altså Magnus Nielsen, søn af kong Niels og Margrethe Fredkula. Men han er i hvert fald aftager og dermed sådan set også regent over det svenske rige, og han er konge, eller i hvert fald er aftager til det svære svenske rige, og han er konge over det, der hedder Vestre Götaland, som er det her område, der ligger ved de store søer, og så går ud hertil i går. Og det er sådan set meget, meget, meget vigtigt, fordi det betyder, at han har en meget, meget stor magtposition. Og hvis han også bliver konge af Danmark, så har han jo hele det her rige med sandsynligvis Danmark som magtbase, fordi Danmark er sådan set meget mere velstående end Sverige på det tidspunkt. Men i hvert fald hele det her kæmpe store rige, som virkelig alligevel være en vigtig magtfaktor. Men vi har også en anden, fordi vi har ham, der hedder Knud Lavard, og det er faktisk nu hele den her slesvig-holstenske konflikt, vi har kommet til at snakke om rigtig, rigtig mange afsnit, rydder frem. Fordi Margrethe, hun gifter jo blandt andet sine næser til Knud Lavard. Og Knud Lavard, han er hertug af Slesvig. Og Slesvig, det er det her område. Det er det, vi kalder Sønderjylland. I dag i hvert fald, det blev faktisk et hertugdømme, der hed Sønderjylland. Men Slesvig, som er et len under den danske konge. Altså et hertugdømme under den danske konge. Men nu kommer det vigtige. Knud Lavard, han er meget, meget, meget succesfuld. Han sidder blandt andet, i kontakt med den tysk-romerske kejser. Det er det her område hernede. Enorme riger. Og så er han sådan set også i kontakt med den vendiske fyrster. Fordi at han bliver sådan set lensherre over de vendiske fyrster, fordi han bliver lensherre over Slesvig, for ligesom at han offer en bid af kæden, sandsynligvis for at han ikke prøver på at vælte Niels af tronen, fordi han har lige så stor arveret til tronen som Niels. Der er også en, jeg ikke kommer til at snakke om, så jeg kommer til at tage alt for lang tid, en af der hedder Magnus, Harald Kesja, men altså han er way off. Nå, men altså i hvert fald Slesvig, det betyder, at han har en magtposition, og han er jo stærkt allieret med den danske konge. Samtidig med, at han er jo, nu har jeg sagt tusind gange, hertug af Slesvig, og den tysk-romerske kejser har sådan set gjort ham til hans lensmand. Det betyder, at han både er lensmand under den tysk-romerske kejser, og er den danske konge. Og det er meget, meget, meget vigtigt. Det skal lige siges, at det er jo de her vendiske områder, der ligger hernede, at der er len under den tyske, eller den tysk-romerske kejser, og så er det Slesvig, der er et len under Danmark, så han er jo ikke, han har ikke Slesvig, så både som, altså Slesvig er ikke både under den danske konge og under den tysk-romerske konge, det er altså kun den danske. Nå, anyway, og det her betyder jo sådan set, at Magnus den Stærke, som har arveret over de her områder, han føler sig meget, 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 meget truet. Og det betyder, at, at Magnus den Stærke omkring nytår, omkring jul, inviterer Knud Lavard til Sjælland for ligesom at have et fættermøde, disse fætter, og have et fættermøde for ligesom at finde ud af, hvad skal man gøre. Det ender med, at han dræber ham. Og man ved ikke, hvor meget magt Margrethe Fredkula har haft i det her, fordi at der er nogle kilder, at der siger, at han dør, altså at hun dør lige før det her sker. Og det betyder, det er Saxo, der siger det, og det betyder, at hvis det er tilfældet, så er hendes død sådan set ensbetydende med, at Niels er en meget, meget, meget dum konge, og så fucker han fuldstændig op, for det her, det fører til borgerkrig. Men der er også nogen, der siger, at hun har opfordret Magnus Stærk til det, for ligesom at sikre, at hendes slægt bliver på tronen. Og derfor så er hun sådan set meget, meget vigtig eftertiden, fordi de her perioder, der kommer efter det her, de er meget kaotiske. Det ender sådan set med, at Magnus den Stærke, han dør, og Niels dør sådan set også. Så hele det her ender meget, meget tragisk. Jeg ved heller ikke, hvornår hun dør. Hun sagt, at hun siger noget andet. Men det var faktisk